Hvis man nu har bestilt sokkel, og så har glemt at få endekant på, det kan jo ske, eller også man måske finder ud af, at man skal bruge en endekant, så fortvivl ikke, fordi vi har en finær kantbånd, hvor der er lim på, hvor man bruger simpelthen en strygejern, ganske almindelig strygejern, for at fat i et stykke finær med lim på. Det kan man bestille hos Brantego. Så varmer man det simpelthen bare på enden af soklen med en strygejern. Når det så er lige varmet på, det tager ikke ret lang tid, så lader man det lige sidde i nogle få minutter, så det bliver lidt koldt igen. Og så kan man vælge at skære det af. Jeg vil hellere bruge en pudseklods, hvor man simpelthen bare lige gør sådan her. Sådan. Så når man har gjort det, så er det selvfølgelig ubehandlet. Så har vi en reparationslak, som man kan bestille hos os. Det her, i det her tilfælde er det Natur-E. Det kan man simpelthen bare lakere på emnet her. Nu drejer det sig om i første omgang bare at få et lag på. Så træet det rejser sig en lille smule. Så skal man lige mellemslibe det, og så give det en gang toplak. Sådan. Så skal det lige tørre, før man så mellemsliber. Nu har vi jo så fået kantbåndet på, og vi har givet det grundlag. Så tager jeg en slibesvamp for lige at mellemslibe det, sådan at det der har rejst sig på kantbåndet, træet rejser sig en lille smule, når det får lagt. Så bliver det lige jævnet. Så tager jeg min reparationslak igen, og så for at bruge en lidt større pensel, fordi det er lidt lettere at gøre, så hælder jeg lidt af lakken ned i en bøtte her. Så har jeg en lidt større pensel, som jeg så bruger til at lige toplakken. Det bliver lidt mere jævnt end med den lille pensel. Sådan. Så er den fået toplagt. Nu er den egentlig klar til brug. Den skal lige tørre, så kan man montere den.